Hej igen alle sammen. Nu vil jeg gerne vise jer et trick, som består af 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kort. Så lægger du dem op i 3 bunker, sådan her, med 3 kort i. Så, så skal du bare få publikum til at, nu skal jeg lige gøre det fint til det ligner professionelt. Nå. Så får du tilskueren til at vælge en bunke og vender den om. Rude S, så samler du de andre kort ind sådan her, og så sådan der, så lægger du den oven på bunken her. Og så det er Ace of Diamond, så A, C, E, så lægger du den ned under bunken for mellemrum. O, F, D, I, A, M, E, N, C, og så M, A, G, E, C. Ja, du kan bruge alle mulige ord. Det skal bare være på 5 bogstaver, ellers virker tricket ikke. Og jeg kan lige prøve igen. 1, 2, 3. Så tager vi den her bunke den her gang. Det er klør 2. Så samler vi dem op, så det er 20 of clubs. T, W, O, O, F, C, L, U, B, S, M, A, G, I, C. Og hvis I ikke kan, ja, det var så det, men hvis I ikke kan få tricket til at virke, så skriv lige, så skal jeg nok prøve at se, om jeg kan hjælpe jer. Nå, men det var da alt for den her gang. Vi ses næste gang.